Med renæssancen kommer det enkelte menneske i centrum. Alt handler ikke kun om Gud og frelsen og det religiøse Bibelen, men også nu om det verdslige liv. I middelalderen var kunstneren en håndværker. Med renæssancen bliver kunstneren en skabende kraft, som bliver hævet i social status, bliver del af de frie kunster. Det kan man se i Titians portræt af en kollega, Giovanni Bellini, en lidt ældre kollega. Man kan se det på den måde, Bellini er portrætteret. Han er portrætteret som en højt rangerende person i det venetianske samfund. Titian har fornyet portrætkunsten ved at male Bellini i naturlig størrelse. Før var det bittesmå portrætter, ofte i profil. Han har fornyet portrætkunsten ved at give det dynamik, fordi Bellini skildres med en drejning af kroppen.